Hvad skal du op i til her? 9. klassernes afgangseksamen? Til den første, der skal jeg op til matematik. Og så skal jeg op i skriftlig engelsk og i mundtlig engelsk og geografi og skriftlig og mundtlig dansk. Din første matematikprøve, den ligger jo her om 2 uger. Ja. Er du nervøs? Jeg er meget, fordi at, jeg er ikke specielt god til matematik, så jeg er meget nervøs for, hvordan det skal gå. Hvor langt vil du gerne nå? Eller hvad går du efter? Jeg går der efter i hvert fald at bestå. Altså. Held og lykke. Ja, goddag. Velkommen klasse. Nu er I 4 timer til at bestå den her matematikprøve. Ingen snyd, ingen mobiltelefoner, I må ikke snakke med hinanden. Bestået. Værsgo at gå i gang. Ja, så er de 4 timer gået, og vi er færdige. Tak. Og jeg tror ikke, det gik så godt. Ej, det var hårdt. Ja, så er jeres eksamen klar, og jeres karakterer. Du fik desværre 0-0. Mener du det? Nej! Prøv, jeg består ikke. Hvordan fucking musik, man? Jeg har fået fucking 0-0. Tak. Det var så lidt. Det var meget svært for mig at sende at skulle sige, at du har fået 7, men det har du desværre. Tak for det. Det er jeg meget glad for. Jeg er ked af det, der talte. Det må gå bedre næste gang. Jo.